Kammerater! Så står vi her igen. Men hvorfor? Er alt ikke lykke og idyl efter valget, hvor vi fik en rød regering? Det kommer måske som en overraskelse for jer, men tingene er jo ikke blevet bedre. Vi har mere end tidligere brug for denne dag, for at markere solidaritet, og for at vise, at klassekampen ikke er død. De netop overståede overenskomstforhandlinger, de blev stemt hjem med det laveste stemmetal siden 73. Vi kan nu se frem til en reallønsnedgang de næste 2 år. Er der engang, at det lykkedes os at overbevise os om, at det er os, der skal udvise samfundssind og betale regningen? Jeg undres over, at man er så ensidig, bliver ved med at sende regningen for de problemer, vi har i samfundet, ud til de svage, de ældre og de hårdt arbejdende danskere. Selv efter regeringsskiftet har vi oplevet, at der er sket forringelser over for arbejderne og de arbejdsløse. Efterlønnen er blevet forringet. Dagpengeperioden blev ikke rullet tilbage til 4 år, men forblev på de 2. Det er bebudet, at vi skal arbejde mere, selvom der er over 160.000 arbejdsløse. Faktisk er vi over 800.000 mennesker på overførselsindkomster. Og så siger de, at vi skal arbejde mere. Det er ikke endnu grebet ind over for den foræring af vores fælles undergrund, som der har været til olieselskaberne. Her går vi glip af mindst 6 milliarder om året, efter den aftale, der blev indgået i 2003. En del politikere siger fortsat, de rigeste skal have skattelettelser. Det er den eneste måde, vi kan få folk i arbejde. Hvis det der passer, så burde vi alle have et arbejde i dag. Når vi tænker på de skattelettelser, den tidligere regering gennemførte. Nej, vi er nødt til at vågne op. Nok er nok. Det er ikke kun samfundets små hjul, der skal betale for krisen. Det er på tide, at vi, fagbevægelsen, vågner op og kæmper medlemmernes og de svage sag. Og ikke bare ensidigt går regeringens og direktørernes ærne. For hvis ikke vi passer på den danske model, så er den om ganske få år en saga blot. Hvis der er under 50%, der er organiseret i et LO-forbund, så vil dette sætte de kollektive overenskomster under et voldsomt pres, og mange steder annulleres. Endnu er det tid at spørge os selv, om det er det, vi ønsker. Mit svar er det rungende nej. Jeg ønsker ikke at se mine børn opvokse i et samfund, hvor de skal have 2 eller 3 job for at overleve. Jeg vil ikke se mine børn komme ud på arbejdsmarkedet, hvor det er jungleloven, som dominerer. Jeg vil ikke være med til, at det er Folketinget, som fastsætter mindstelønnen i Danmark. Ej heller, at strækkeretten skal begrænses på grund af de høje herrer og damer i Bruxelles. Derfor er denne dag kun en af alle årets dage, hvor vi skal kæmpe for bevarelsen af den velfærd og den danske model, vi kender. Husk, at når man jager de svage og de arbejdsløse og alle dem på overførselsindkomster, så jager man og presser man også dem i arbejde. Vi har en fælles opgave, nemlig at råbe vores såkaldte arbejdervenlige, røde regering op, og endnu mere vores egen fagbevægelse op og fortælle dem, at de skal stoppe denne borgerlige politik. Med håbet om, at mange af jer bakker op omkring, vi skal en anden vej,
end den, der er blevet ført de sidste 11 år. Ønsker jeg alle en rigtig fortsat god 1. maj og fortsat god kamp. Det er først nu, den starter. Tak for ordet.